Jeg hedder Steffen, og jeg har været udsat for, haft en far, som var alkoholiker og gjorde nogle dumme ting, og så har jeg boet sammen med en lidt krævende kvinde, som jeg har 2 børn sammen med, som løbende har ligesom været efter mig med nogle ting, men Det, der også har været svært for mig at acceptere, det har været det forhold, jeg har haft med i 20 år med min eks, hvor vi har 2 børn sammen, og vi har skændes en del. Hvad var det egentlig, der foregik? Der var hele tiden noget med, at jeg ikke var praktisk nok, og der var sådan bare løbende, så kom det hele tiden kritik af mig. For hun gjorde egentlig bare det, hendes far også gjorde i sin tid. Var utro med nogen, og så blev han ligesom udstødt. Men min eks var jo også bare træt af mig. Vi sled hinanden op til sidst igennem det her. Og så til sidst så gik hun, og det var en kæmpe befrielse egentlig dengang. Jeg var ked af det, men det var også en befrielse, fordi nu var der ikke alle det der kritik, og jeg kunne mere leve mit eget liv. Men det tog mange år, før jeg kom ud på den anden side. Ligesom. Det tog mange år, før jeg kom her i XXL. Det har været godt for mig at sidde med mænd i mandegruppen og komme tættere på mænd og ligesom egentlig bare acceptere, at jeg er god nok, som jeg er. Den der kritik, ligesom lade den prale af, at den har ikke noget med mig at gøre. Altså det, at min eks der har kritiseret mig, har ikke noget med mig at gøre. Det er hendes egen. Eller hvis jeg har kritiseret hende, eller var efter hende, så er det jo ikke noget med hende at gøre. Og det er en meget svær ting at komme tæt på, men egentlig en ret vigtig visdom. Altså hvis man er mand, så vil man måske ofte sige, jeg har ikke brug for terapi. Jeg kan godt selv, og mænd er mere logisk tænkende. Jeg er også meget logisk tænkende, og meget rationelt tænkende. Men man bliver nødt til at have en balance mellem følelser og logik. Man kan ikke bare lade sig kun tænke logisk omkring ting. Vi har en kæmpe ubevidsthed, og ting bliver læret i den. Og for ikke at blive alt for styret af de negative ting, som måske er læret af vores underbevidsthed, så er det sådan lidt vigtigt at få talt om, eller få åbnet op for. Og det kan jeg virkelig anbefale, at mænd også gør. Der er mange, der ligesom jeg selv, ikke ved, at de er midt i noget, som er enormt destruktivt. Og så er det svært at komme ud af det.